Altså Roskilde Festivalen er jo ligesom indbegrebet af drømmen om at være bæredygtig. Kan... Okay. Okay, hvor er det fedt. Altså, Roskilde Festivalen er jo indbegrebet af bæredygtighed og drømmen om ligesom at lave utopier. Så derfor er Halni-projektet også et vidunderligt eksperiment for, hvor langt kan vi gå i forhold til at genanvende brugte materialer i et nyt byggeri, og dermed fuldstændig minimere vores CO2-aftryk. Byggesektoren, når man regner alt med, står jo for en voldsomt stor del af den globale CO2-udledning. Så derfor er det også vigtigt, at vi får lavet nogle eksempelprojekter, der sprænger rammerne for, hvad vi ligesom kan i forhold til at bygge inden for de planetære grænser. Så når vi bruger gamle materialer, skal vi jo sikre, at vi kan gøre det på en sikker måde, hvor der ikke er noget skadelig kemi i det, og det ikke falder ned over os, når vi bygger med det. Når vi ligesom kan det, har vi også en mulighed for at reducere den CO2-påvirkning, en bygning har. Det vil være helt vidunderligt symbol at genanvende betonelementer ind i denne her gamle betonelementfabrik og bygge det nye hus ind i den gamle hal af beton. Det er noget, som ikke rigtig har gjort i den skala før. Det er så vigtigt at bevise, at det kan vi godt, og det er vi i fuld gang med nu. Drømmen er at lave et eksempelprojekt, hvor vi ligesom viser vejen for, som andre også kan bruge den viden, vi producerer, ved at lave nogle løsninger, som ikke er lavet før. Vi har jo talt meget om, hvordan vi også skal genbruge noget en til en fra festivalpladsen. Og kan vi tage noget af det, der bliver til affald her, alt det her spild af madrasser, kan vi granulere dem, bruge dem som isolering inde i det nye hus. Så vi er her også lige nu for os at prøve at få idéer til, hvordan vi virkelig kan hjælpe nogle af de processer til at blive afviklet lidt bedre i fremtiden.